Stress og angst, det er to meget store områder. Jeg vil prøve at dele dem lidt op, og jeg kommer også til at blande dem lidt sammen. Altså stressen for sig og angsten for sig, men jeg ruder dem også lidt sammen, fordi de hænger sammen. Stress er jo en fysiologisk ting, der kommer, når det er at altså udeforstående ting, som gør, at du bliver stresset. Det gør din hund også. Der findes flere forskellige former for stress. Der findes både god stress og dårlig stress. Det skal jeg nok komme ind på. Når vi taler stress, der er jo ikke nogen af os, der kan komme igennem livet uden stress. Det kan vi jo ikke. Og heldigvis for det, fordi at den gode stress er der også. Hvis du skal starte mandag morgen på et nyt job, og du har arbejdet med et andet job i det, ikke sådan tid, et par år eller et eller andet, så skal du starte på dit nye job, og du står der mandag morgen og har været badet og børstet tænder og sidder tøjet nu ordentligt, og er de nu søde og flinke på det nye arbejde, og hvor er kantinen henne og ting og sager. Prøv at have det stress. Det er positiv stress. Det er ganske udmærket. Og når du så kommer på arbejdet, så finder du ud af, at nå okay, og når du har været der i 14 dage, at nå, men de der, de er meget søde, og ham der er meget sød, og nå, han, ham der gider jeg ikke. Og det vil sige, at du begynder at navigere i det her, og så bliver det, stressen falder. Men, så, og det er positiv stress, for der er indlæring i det. Der er læring i, at den stress. Det har vi også med vores hunde. Jeg er bare nødt til at få den her, det kan også blive en patologisk adfærd. Det kan det også for mennesker, og jeg tror simpelthen på, at stress er den største folkesygdom, vi har på hele jordkloden. Det er ikke hjertekarsygdomme og alle de andre ting. Det er noget, vi får af stressen. Altså, det er nogle symptomer, der opstår, fordi vi har stress i en patologisk adfærd. Hvordan får vi en patologisk adfærd? Det gør vi ved at køre den her kortisol, som godt kan være fornuftig, som jeg lige talte om før, når du skulle starte på nyt job. Men den her kortisol, hvis du bibeholder den i for lang tid ad gangen. Lad os tage en bold og en pind på en hund. Alle elsker at kaste bold og pind på deres hund, ikke? Fordi vi ikke formår at finde ud af at gøre noget andet. Have et andet samvær med hunden på den fede måde. Opdrage, når jeg siger opdrage, fordi jeg har altid træning og slash opdrage, ikke? Fordi for mig så er det sgu ikke så meget træning. Det er faktisk mere, hvordan skal hunden navigere sig hjemme hos os, og hvordan skal den navigere hjemme hos jer. Det er det, der er det vigtige. Det er ikke så meget træning. Det er mere opdragelse. Men så kaster man den her pind og bold, og det er jo jagten, der går i gang. Og hvis du gør det mere end 1,5 til 2 minutter hver eneste dag, hver dag, så vil din hund få så meget negativ kortisol inde i kroppen, at den får en patologisk adfærd, fordi jagten er opdelt i 6 faser, og du holder den i 3. og 4. fase. Det vil sige, duk, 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 duk. Den henter byttet. Oh, fedt, og det skal bruge stressen til, altså de her til at kunne løbe stærkere og fange det, så fanger den bolden, fordi bolden løber langsommere og langsommere, så kommer den tilbage med bolden, og så det her bytte stikker kraften af en gang til, fordi du tager den og kaster den en gang til. Og så kører stressen. 3, 4, 3, 4. Du glemmer 1, 2, 4 og 5, 6. Men det kan du høre ind om jagthunden. Der skal jeg nok fortælle endnu mere om pind og bold, ikke? Men så får du den her patologiske adfærd, og så kommer der stress, og så kommer der angst, og så kommer der alle de andre ting, at hunden ikke kan være alene hjemme, og alle de andre udfordringer, du får med din hund, de vil være så stort. Den ruskeleg og biden i tøjet, og den har alt det her flåen og tapetet, skulle til at sige, flå tapetet og døren, og fordi den er stresset. Og den bliver angst nu, den vil ikke være alene, og den kan ikke håndtere alle de her ting i hverdagen alene. Og angst er altid en underlegenhed for hunden. Altid. Bid lige mærke det. Angst er altid forbundet med underlegenhed. Med mindre. Og indtil, at du har lært hunden et alternativ til det, den er angst for. Lad os sige, at den er angst for mødet med andre hunde. Den kan ikke lide andre hunde. Og det er bange for. Fint. Så lærer du hunden, inde i vores VIP Academy, der kan du lære den de her 6 helt basale øvelser, som vi altid starter med, så der vi kan kommunikere sammen. Du kan se det med valp, du kan se det med voksenhund, hvordan jeg har gjort, eller hvordan jeg gør med Windy og Sandy og alle de andre hunde, jeg har haft i træning. Se, hvordan er det at gøre det her. Fordi den her underlegenhed, den skal byttes ud med en overlegenhed, og det kan den kun, hvis den har et alternativ til det, den er bange for, altså den anden hund, altså angst for. Og det vil sige, når du har lært den, hvordan skal mødet være? Hey, sæt dig lige ned, skat.
få lige en godbid, kigge på den anden hund på en eller anden afstand, om hvordan det er. Jeg gør det på de her 4-5 meters afstand med min egen hund, og så siger hunden, det der med at se en anden hund, det er okay, den kommer ikke. Og æder mig, jeg får en godbid. Jeg kan i øvrigt også lave et par target, jeg kan i øvrigt også gå pænt i snor, jeg kan i øvrigt lige pludselig også bare gå blandt dem. Det vil sige, mødet med en anden hund bliver faktisk positivt, fordi at vi har givet den alternativet til, hvordan det skal være af det her. Og lige så snart, at den kan navigere i det, og begynder at få det godt med det, så forsvinder angsten. Og den bliver byttet ud med overlegenhed. Det vil sige, jeg ved da godt, hvad jeg skal. Jeg skal bare gøre sådan og sådan og sådan, så får jeg en godbid, og så laver vi de her ting. Og der er indbefattet andre hunde. Nu var det bare et tænkt eksempel. Prøv at høre, det her gør vi med al træning. Når vi udbytter, altså, eller bytter angst og underlegenhed ud med viden, altså indlæring og overlegenhed. Og det er bare en væsentlig faktor. Angst er noget, vi kan fjerne. 800%. Det kan vi ikke på samme måde med aggressivitet, fordi det er også noget med selektiv avl, hvordan vi har avlet dem. Men det kan vi med angsten. Og det kan vi også med mennesker. Det er fuldstændig det samme, den måde, man træner menneskerne på. I min verden, hvis man skal træne det på den fede måde. Og der træner vi os igen tilbage til det her med ro på og alt det her. Men angst og stress, det er så store emner, som... Altså det her, nu har jeg jo lige talt om det her med angst, men stressen, det er den, der starter det. Og hvis ikke, at du lærer din hund at navigere i det her, hvis den skal piske rundt, du ved, hvis din hund skal se sådan her ud, og hvad sker der, og hvad lige... Prøv at høre, der er ingen ro på. Den har ikke. Den får ikke viden. Hvad sker der? Nej, ro på. Slap af. Tag det roligt. Tilbage. Du kan gå hen og se den, der hedder ro på hunden. Hvordan træner vi det? Hvordan gør vi de forskellige ting? Stress er fint, men det skal gøres rigtigt. Når vi arbejder, så arbejder vi med stress. Så arbejder vi i den grønne, den gule og den røde zone. Og de tre, de er vigtige. Det vil sige, den røde arbejder vi ikke i. Den tager vi væk. Man ser det som en lyssignal, ikke? Den grønne, den gule og den røde. Den grønne, det er alt det, du kan. Det er alt det, din hund kan. Alt det, den godt ved, hvad er. Det er der ingen læring i. Den kan bare leve livet sådan. Og sige, det er det, nu kan jeg leve livet sådan. Den møder aldrig nogen nye udfordringer. Den går altid bare rundt og egentlig bare er. Og den møder aldrig udfordringer. Det er den grønne zone. Det er der ingen læring i. Det vil sige, den lærer ikke nyt. Skal du lære nyt, så skal du ud i den gule. Det skal du. Altså ikke kaste pind og bold, vel? Men du skal ud i den gule, hvor hunden er uvidende. Og der bruger vi læring og indlæring. Først så bruger vi indlæring. Det vil sige, vi viser hunden resultatet. Derefter skulle jeg kunne spørge hunden, hvad er 2 plus 2? Og så skulle den gerne kunne trække resultatet op og sige, det er 4. Så det er forskellen på læring og indlæring. Det er den ene ting. Og det bruger vi altså med det her med stress, for at gøre hunden vidende om, hvordan er det her. Nogle gange kan de komme i det, der hedder en spøgelsesalder. Så det gør de et par gange i løbet af livet. Typisk gør de det, når de kommer i løb, altså op i den her mellem 6, 8 og 10 måneder, et eller andet sted derimellem. Og så kan de blive bange for ting, som de har set hele livet. Altså, hvad er det? Du ved, der ligger en sten ude i vandet. Den har altid ligget der, og det er altid den samme strand, jeg er gået på. Så, hvad er det? Så lad hunden komme hen, lige så stille og roligt snus til den. Hvis ikke den gør det af sig selv, lad være at trække den derhen. Gå hen selv. Til stenen og siger, det er fint, og nej, hvad er det? Så kommer hunden lige så stille, og hvis du tør, så tør jeg også, og det er fint. Og der viser du hunden, du tør godt, skat, eller jeg tør godt. Kom, skal jeg vise dig, hvordan det er? Og sådan gør vi det, og sådan arbejder vi lige så stille og roligt ved det. Det handler om, at hvis du kører stress på din hund, så får du alle udfordringerne, og du får også alene hjemme, du får hunden, der krasser. Du får, hvis du kaster pind og bold, så får du også ruskelejen og alle de her ting med i. Og hvis to hunde skal lege sammen, hvem fanden gider det billede, hvor det er, at hunden den bider op i nakken og rusker og alt det her? Det er jagten. Der er jo værd med det. Der er der ikke nogen, der synes, det er sjovt. Altså, det er, i min verden er det ikke det, vi skal træne. Vi skal træne nogle høflige hunde, og vi skal træne, at vi kan møde hinanden alle sammen på den fede måde. Men det kræver også, at det er, at du ikke er stresset, din familie ikke er stresset, at I starter med at tage den her, lad os lige se, hvad er det, vi gerne vil have, og hvor er det, vi gerne vil hen, og hvordan gør vi. Så det handler også om dig sindssygt meget. Husk, din hund får det, som du viser den, og det du gør. Er din hund stresset, så er du det også. Så start lige med dig selv først, inden du overhovedet kan træne din hund.
Så start lige med at stresse ned. Alting går sådan her i dag, ikke? Alle skal vise alt muligt smart på de sociale medier med, prøv lige at se, at jeg har tjekket ind der, og jeg har lavet den her smarte mad og sådan noget. Ja, ja, det gør du 4 gange om året, ikke? Resten af året, der spiser du brun sovs og kartofler, ikke? Men det er skide smart at vise det her ude til omverden. Lad nu være med det. Vær nu bare dig selv. Så finder du ud af, at det er at stress. Det er sådan noget, det bliver ikke stresset. Jeg kommer ikke til at dø af stress. Aldrig. Det kommer ikke til at ske. Fordi jeg tager den der, og jeg tillader mig at være mig selv, og jeg tillader mig at gøre de ting, jeg elsker, og træne hundene og lave de her ting sammen med jer. Det er rigtig fedt. Det var lidt om angst og stress.